Jeg vil vise, hvordan man på en nem måde kan gå tilbage til det, man har strikket, som man synes er blevet for vidt, eller for kort, eller for langt i ribben. Og så simpelthen gå ind og klippe i det, og så strikke noget nyt på. Her har jeg været ude for, at den trøje, jeg har lavet, er simpelthen blevet for vid her i ærmeribben. Og det jeg så vil vise, det er, hvordan jeg klipper her, og så kan strikke en ny rib på. Jeg gør først det, at jeg går ind og klipper en tråd over, der hvor jeg ligesom vil lave min overgang. Og jeg har min sidesøm her, og så går jeg lige sådan et stykke ind og klipper. Og jeg går ind og klipper lige neden for ribben, fordi det er en ny rib, jeg vil strikke på, og dermed stramme. Så det jeg gør, det er, at jeg går ind og finder en maske lige her i ribben. Og så klipper jeg simpelthen den over. Og så går jeg ind og travler op ud fra den. Og når jeg så har travlet op, så kan jeg simpelthen begynde at sætte mine masker på strømpepinden, så jeg ligesom har fuldstændig styr på mine masker, som jeg vil strikke videre fra. Nu kan I så se, nu har jeg klippet min ribkant af, samlet maskerne op. Og det jeg gjorde, grunden til at jeg startede herinde, det var at jeg kunne samle dem her op, så jeg får min starttråd, så jeg har lidt at hæfte af bagefter. Så det jeg gør, det er at jeg piller lige op, så jeg er hen og kan starte hen ved min sidesøm. Og så strikker jeg simpelthen den ribkant jeg vil have, enten længere, hvis det var det der var problemet, eller strammer, som jeg vil gøre her, altså tage nogle masker ind og måske strikke den på en tyndere pind. Her kan I så se, her har jeg så strikket min nye ribkant på ærmet, sådan så den nemlig bliver strammere, som det var det jeg egentlig gerne vil have. Og så har jeg selvfølgelig lukket maskerne af, og så er det vigtigt at tænke på, at man lukker den lidt løst af, så den ikke bliver for stram i kanten. Men sådan kan man altså reparere på noget strik, som man ikke synes fungerede optimalt før.